Ja, men jeg vil også sige tusind tak, fordi I er kommet, og tak, fordi jeg får lov til at indlede den her diskussion, som vi skal have i aften. Jeg glæder mig sindssygt meget til det. Og til at starte med, kan man ligesom spørge om, hvorfor er vi her i aften? Det er for at diskutere den verden, vi lever i, og for at diskutere, hvordan vi ændrer den. Og mit gæt, og jeg har ikke lavet sådan en survey omkring det, så det er sådan et kvalificeret gæt, men jeg tror, at en del af jer, der er kommet her i aften, I er kommet på grund af, at der i titlen på aftens møde, der står der kommunisme. Og det er ikke underligt, for vi lever i et system i dag, et kapitalistisk system, som er præget af krige, af kriser, af ustabilitet, af klimaforandring og den her inflation, som vi har oplevet her det sidste stykke tid. Og det betyder, at flere og flere, de begynder at stille grundlæggende spørgsmål ved det her system, som vi lever under. Og det er jo noget af en påstand. Men det er ikke bare mig, der påstår det. Det er faktisk noget, man kan læse sort på hvidt. Der kom en ret spændende undersøgelse fra en tænketank i Canada her i slutningen af februar, som hedder The Fraser Institute. Og det er ikke sådan en tænketank fuld af røde lejesvende. Det er sådan en borgerlig konservativ tænketank, som havde undersøgt folks holdninger til forskellige socioøkonomiske systemer i Australien, i Canada, i USA og Storbritannien. Og jeg vil sige, de tal, som de finder i den her undersøgelse, de er mildt sagt opsigtsvækkende. I Canada så spurgte de blandt andet unge mellem 18 til 34 år, hvad deres ideelle samfundssystem var. Og der var det 13%, der sagde, at det var kommunisme. Men ikke nok med det. I Australien og i Storbritannien, der er det 20% af unge, 1 ud af 5, som mener, at kommunisme er det ideelle samfundssystem. Og i Storbritannien, der er det endnu vildere, der er det 29%, næsten 1 ud af 3. Så det viser noget om det her, det er, at vi kan holde sådan en møde i aften, hvor der dukker så mange op. Det er en del af en international bevægelse, så at sige. Og fra vores synspunkt i revolutionære socialister, der er det jo ekstremt positivt, hvilket ikke måske kommer som en overraskelse. For det, vi kæmper for i sidste ende, det er jo et kommunistisk samfund. Og det er ikke noget, har ikke noget at gøre med, hvad der var i Sovjetunionen, eller hvad der er i Kina, eller slet ikke, hvad der er i Nordkorea i dag. Det har overhovedet ikke noget med det at gøre. Kommunisme, det er et samfund uden stat og uden undertrykkelse. Det, som Marx også forklarer som, at et samfund, hvor den enkeltes frie udvikling er en betingelse for alles frie udvikling. Så man kan sige, det er jo i vores lille beskedne organisation, det er jo vores sådan, ret store endemål. Men det er jo ikke nok at vide, hvor man vil hen, hvis man vil ændre verden. Man må også kende vejen dertil, og hvordan man vil komme derfra. Og det er der, vi kommer til det her i forhold til klasser. At man bliver nødt til at forstå klasser. At forstå klassekamp som den dynamik, der har drevet historien frem. At forstå det moderne kapitalistiske klassesamfund, og frem for alt forstå, hvad arbejderklassen er, og hvilken rolle den spiller i dag. Og jeg vil sige, alt det bliver kun mere relevant af den situation, vi står i dag, som Victor nævnte, med de her store strejkebevægelser, vi ser rundt omkring i Europa, i England, hvor det kørte på i flere måneder, i Tyskland, hvor de virkelig er begyndt at få gang i den tyske motor, og ikke mindst i Frankrig, hvor der jo i 10 dage i træk nu har været demonstrationer, gadekampe med politiet og strejkebevægelser ud over Frankrig. Og jeg ved ikke, om det er strejkefeberen, der er begyndt at smitte lidt af i Danmark, men sidste uge der havde vi de københavnske skraldemænd, 550 stykker, som nedlagde arbejdet en uges tid. Jeg tror måske, nogle af jer har bemærket det i jeres baggårde. Der lugter ikke så godt mere. I nat, der var der også arbejdsnedlæggelse blandt klargøringspersonalet i DSB. Så det kan godt være, at den her klassekampsbølge, den her strækkebølge, som vi ser rundt omkring Europa, også begyndt så småt at ramme de danske bredder. Og hvis man skal sige sådan helt indledningsvis, helt meget groft, hvad arbejderklassen er, så arbejder det dem, som er tvunget til at sælge deres arbejdskraft, dem, som skaber værdierne i det her samfund, og på grund af deres essentielle rolle i den kapitalistiske produktion, at dem, der har magten til at skabe grundlaget for et nyt samfund, et klasseløst samfund, med andre ord et kommunistisk samfund. Og det er altså noget, jeg vil vende tilbage til. Men inden vi går i gang med det, så vil jeg gerne lige sådan tage et skridt tilbage og lige sådan gå et par år tilbage. Fordi jeg tror, at hvis vi havde holdt det her møde for nogle år siden, så havde vi desværre ikke været lige så mange. For der var det ikke lige så nemt og populært at snakke om klasser, og slet ikke om at snakke om alternativ til kapitalismen. Det er måske sådan lidt personligt, men da jeg voksede op i 90'erne og 00'erne, det er jo
mange år siden, der blev man ligesom fortalt det her med, at klassesamfundet, det fandtes ikke mere. Klassesamfundet var dødt. Det var det, man fik at vide af sine forældre. Det var det, man fik at vide i skolen. Det var det, man blev fortalt i medierne, på universiteterne og i debatspalterne. Der var det ikke rigtig noget, man gad at beskæftige sig med. Det, vi fik at vide dengang, det var, at her i skønne Danmark, der var vi alle sammen mere eller mindre ens. At vi var, kan man sige, at selv de laveste lag i vores samfund, de blev hjulpet af velfærdsstaten, og de rigeste, de blev beskattet så meget, at det var sådan lidt svært at være misundelige på dem. Der man talte om det her sådan 90-10 samfund, hvor der var ligesom 90% af os, vi havde det fint, og de 10 sidste, de skulle lige, du ved, bruge en hånd en gang imellem for at få det til at køre. Det er ret sjovt, hvis man ligesom kigger lidt tilbage, hvordan folk beskrev sådan, altså den her fortælling om, hvad for et samfund vi levede i. Blandt andet en, der hedder Lars Erik Skovgaard, som for, hvad hedder det, heldigvis er gået i glemmebøgerne, men som var redaktør på Berlingske, og han havde en ret interessant artikel fra 2009, hvor han skrev, og det er et citat det her. Danskerne tilhører mere eller mindre alle sammen den store middelklasse, som set udefra og i sammenligning med masser af andre lande på kloden, er forholdsvis velstillede. Mange familier i middelklassen har mere end 1000 kroner til forbrug om dagen. Men rent faktisk lever størstedelen et efter danske forhold helt almindeligt liv med parcelhus, ligusterhæk, rugbrød, frikadeller, en Ford, Fiat eller folkevogn i indkørslen. Middelklassen omfatter 4,8 millioner personer. Det er lige så meget som 92% af befolkningen. Citat slut. Så, vi er alle sammen det samme, mere eller mindre. Det var et meget, meget smukt glansbillede, han ligesom får fremmanet her. Der er ikke rigtig nogen forskel på folk. Og for magthaverne i det her samfund, der var det jo en perfekt fortælling. Fordi hvis vi alle sammen var de samme, så kunne de ligesom kamuflere dem selv og deres magt i den her store, grå, middelklassegrød, hvor man ikke rigtig kunne se forskel på folk. En anden, som sagde det ret klart, det er vores tidligere statsminister, Anders Fogh Rasmussen, hvad hedder det, senere krigsforbryder og NATO-generalsekretær. Men i hans første tale som statsminister, der synes jeg også, han formulerede det sådan ret klart. Han sagde det igen i sådan et citat, at det her folketingsvalg i 2001 var et opgør med den gammeldags opdeling af politik i højre og venstre. Det er et opgør med den gammeldags opdeling af mennesker, alt efter hvilken erhvervsgruppe, uddannelsesgruppe eller socialgruppe de tilhører. Det var et opgør med klassekamp. Citat slut. Og man kan sige, det kan godt virke sådan lidt fjollet og sådan lidt oldnordisk, når vi diskuterer det i dag, men det havde en kæmpe effekt, den her. Det var den politiske konsensus fra højre og helt ud til venstre, at arbejderklassen var forsvundet, klassesamfundet var ophørt med at eksistere, og klassekampen, den var død. Og alt det her, det havde jo en stor effekt ude i samfundet, fordi at hvis der ikke er nogen klasseforskel på os, hvis vi altså er en del af den her middelklasse, hvad så årsagen til de problemer, vi oplever i hverdagen? Hvor skal man rette sin vrede og frustration hen? Og bare fordi, at den herskende klasse, de ligesom havde puttet klassesamfundet i graven, så forsvandt samfundets problemer jo ikke. Så der skulle findes en ny syndebuk for alverdens problemer. Og politikerne, de havde klart mål for, hvem det skulle være. Det blev indvandrere med brun hud i al almindelighed, og muslimer i særdeleshed. Og det var ligesom det her klassesamfundets påståede død, som var det politiske bagtæppe for den vanvittige racisme, som vi har set, der er blevet udspydet fra Christiansborg, især de sidste to årtier i virkeligheden. Så det var ligesom den fortælling, der kørte dengang, og som kørte i rigtig, rigtig mange år. Men så begyndte tingene også sådan stille og roligt at ændre sig lidt. Og jeg vil sige, at det hænger især sammen med de store forandringer, der fandt sted rundt omkring i verden. Og især var der et stort skifte omkring 2008-2009, da verden ligesom oplevede den her kæmpe globale krise, som gjorde, at overklassens fortælling begyndte at slå revner. Og det er ikke noget, vi skal gå ind i. Og man kan også sige, i parentes, at midlerne, de brugte til at redde kapitalismen dengang med, det er årsagerne til de økonomiske problemer, vi står med i dag. Den kan vi tage over en øl bagefter, hvis det er. Det bliver lidt et stort sidetrack, hvis vi går ind i det. Men pointen med det her var at den her krise, det rystede bevidstheden, og det skubbede også klassesamfundets strukturer frem igen, hvor det havde været mere tilbage førhen. Og krisen den ramte især arbejdere og unge virkelig, virkelig hårdt. Ude på arbejdspladserne blev der delt fyresedler ud, lønnen blev sat ned, tempoet blev sat op, forholdene blev forhænget, gamle arbejdspladser med gode forhold blev erstattet med nye, med dårlig løn, med usikre arbejdstider og med socialt skøde forhold.
Og det samme var tilfældet på politisk hold. Der blev dagpenge og kontanthjælp, de blev fuldstændig slagtet. Uddannelserne, SU'en og unges forhold generelt blev beskåret. Og sygehusvæsenet, psykiatrien, uddannelserne, daginstitutionen, ældreplejen, det blev alt sammen fuldstændig udsultet. Så det var ligesom den generelle følelse, det var, at det ikke gik frem længere, at tingene ikke blev bedre. Det var selvfølgelig med undtagelse af samfundets absolute top. Så mens alle andre fik det værre og værre, så fortsatte overklassen med at forgylde sig selv. Jeg vil prøve at lade være med at kede med for mange tal, men jeg synes bare, at det er noget der, det er ret sindssygt. Hvis vi ser på de 100 rigeste familier i Danmark, så allerede sådan et par år efter den krise i 2012, der var de sådan okay polstrede. Der havde de 100 rigeste familier en formue på 331 milliarder kroner. Så det er sådan, der kan man lige holde den kørende i hvert fald. Men det var ikke nok. Fra 2012 til 2021, der tredoblede deres formue næsten til over 1000 milliarder kroner. Og noget, som er endnu mere, eller næsten endnu mere interessant, det er, at bare de 5 rigeste familier, de har i 2021 dobbelt så mange penge, som de 100 rigeste familier havde 10 år forinden. Så den her rigdomskoncentration er fuldstændig sindssygt. Og det vil også sige, at i 2021, så de 100 rigeste familier, de ejede, hvad der svarer til 40% af det danske BNP. 100 familier, det er ligesom så små tal, vi kommer ned i. Men og jeg vil så sige, at alle de her ting, det gjorde noget, det her med klasseskænder, de ligesom blev presset i front igen. Og noget, som det ligesom blev udtrykt, det sker sådan lidt, nogle gange sådan lidt sjove steder. Det sker blandt andet blandt, sådan, hvad man kan kalde, sådan intellektuelle eller sådan meningsdannere og den slags typer, at de kan nogle gange være meget gode til sådan at sætte ord på det, vi andre har lidt svært på, som sådan foregående samfundets overflade. Man har sådan nogle forskellige typer. Der er sådan nogle som Lars Olsen, som godt nok er socialdemokrat med kæmpestort S og rød rose og det hele. Men det interessante var, at han udgav nogle forskellige bøger, blandt andet en i 2012, der hed Det Danske Klassesamfund. Altså det her med, at man faktisk gik tilbage til at diskutere det her med, hvad klasser var, selvom det var på sådan en meget socialdemokratisk måde. Der var en sådan forfatter som Morten Pape, som udgav Planen i 2015, som ligesom beskrev underklassens forhold ude på Amager og også fulgte op med flere bøger senere hen. Og så havde vi også Yahya Hassan, som jeg også tror, at de fleste her ved, hvem er, eller kan huske. Han udgav i 2013 sin første digtsamling, hvor han kun var 18 år. Og her beskrev han de forfærdelige vilkår, som nogle af de mest marginaliserede grupper i vores samfund lever under, og samtidig også kritiserede den meget konservative form for islam, som nogle grupper udøver. Og det var ret vildt, at man så det, fordi der troede højrefløjen ligesom, der havde de fundet en person, de kunne bruge. Så de tænkte bare, yes, det her kan vi bruge til at smadre muslimer endnu mere med. Og de kunne ligesom bruge ham til at spænde ham for deres vogn. Men det nægtede jeg Hassan. Og i stedet så udstillede han højrefløjens hykleri og opfordrede til enhed for kan man sige, de undertrykte. Og rettede sit skyts mod alle de bærende institutioner under kapitalismen, mod politiet, mod myndighederne, mod medierne og mod politikerne ikke mindst. Det er jo virkelig sjovt, når man ser nogle af de der interviews med ham i fjernsynet, hvor han står og siger til de her sådan, polerede journalister, at deres slips det er bare hundesnore, når politikerne er ude og går tur med dem. Han har også et, jeg beklager lidt, det er lidt lækkert citat, men han har et virkelig, virkelig fedt citat, jeg lige vil læse op, fra da han var i Deadline i 2014, hvor han siger, fordi vores politikere er nogle hyklere, fordi vores politikere er nogle kujoner, fordi vores politikere er nogle djøffer, nogle byråkrater og nogle fuskere, og folk, der manipulerer med os og spiller underklassen op mod hinanden og får de danske fattige til at have de muslimske fattige og omvendt, jamen så har de brug for en syndebuk i alt det her, fordi de ved godt, at de har lavet rav i den. Han skrev, ja. Nå. Hvis danskerne er sure, kan jeg godt forstå det, men deres vrede er blevet manipuleret med og rettet mod de forkerte. Det er ikke muslimerne, der er de største skurke. De største skurke er dem, der sidder på Christiansborg i jakkesæt. Og jeg synes, det beskriver meget, meget godt situationen, og der var nogle ekstremt hårdslående budskaber, han havde, som til en vis grad afspejler det kapitalistiske klassesamfund, at vi har bunden mod toppen og deres repræsentanter inde i parlamentet. At vi har nogle magthavere, som kan holde sig selv ved magten ved at splitte os andre ud mod hinanden, som mens de hæver superprofitter, så er vi, ligger vi i intern krig. En person som ham var en ekstremt kraftfuld stemme, som virkelig kunne sætte ord på den sociale ulighed,
som eksisterer under kapitalismen, som stadigvæk eksisterer i dag, og jeg vil faktisk sige, er blevet accelereret med hvad hedder det, inflationskrisen. Og beskriver også noget af det, som Marx skrev i Kapitalen, at du har akkumulation af rigdom på den ene side, og akkumulation af elendighed på den anden side. Jeg var en af dem, som ligesom krassede med sådan neglen i samfundets fernis, og afslørede, og var med til at afsløre i hvert fald de dybe klasseskel, som der eksisterer, de forfærdelige levevilkår, som mange er tvunget under. Og man kan sige, fra et marxistisk synspunkt, så er det jo positivt, at man ligesom afslører de her ting, men det er også klart, at det er jo ikke udtømmende i sig selv, at det ikke er norm nok at blive harm over de uretfærdigheder, vi ser. Vi må også kunne forstå dem for at kunne gøre noget ved dem. Og vi vil for eksempel sige, at det er en lidt empirisk tilgang, blot at sige, at der er en overklasse, en middelklasse og en underklasse, som vi ligesom kan dele alle folk ind i, alt efter deres indkomst eller formue. For det fortæller intet om, hvordan klasser opstod, det fortæller intet om, hvad deres relation er, det fortæller intet om kampen mellem dem, eller hvordan vi kan gøre noget ved dem igen. Og det var netop det, som var en del af Karl Marx' genialitet, netop at forklare samfundets klasser. At forklare, at samfundets klasser korresponderer til et bestemt trin i samfundets økonomiske udvikling og udspringer af, hvordan produktionen er indrettet. Eller med andre ord, at en klasse er bestemt ikke af dens rigdom, men af dens forhold til produktionsmidlerne. Og det vil så sige til virksomheder, maskiner, fabrikker, værktøjer, teknologi osv. Og noget af det, som gør kapitalismen anderledes i forhold til tidligere klassesamfund, som har eksisteret i tusindvis af år før kapitalismen, det er, at det spalter samfundet mere og mere i to modsatrettede klasser. Kapitalistklassen på den ene side over for arbejderklassen på den anden side. Og den her klassekoncentration, den svækker de andre klasser og de andre sociale lag, der findes i samfundet. Hvis vi fx ser på sådan en gruppe som selvstændige, som vi inden for marxismen kalder småborgerskabet, så er de en gruppe, der bliver mindre og mindre og mindre. Så i 2019, så var det kun 6,6% af alle i beskæftigelse, som var selvstændige. Jeg vil ikke gå så meget ind i, at de har andre forskellige lag osv. Jeg vil ligesom fokusere på de her to hovedklasser og starte med kapitalistklassen. For kapitalisterne i marxistisk forstand er dem, som ejer de samfundsmæssige produktionsmidler, altså de store, vigtige virksomheder i deres samfund. Ikke den lille grønhandler eller frisør eller en lille sådan tech-startup. Og det er også en klasse, som bliver en mindre og mindre andel af befolkningen, men hvis magt og rigdom koncentreres i højere og højere grad, og de ligesom sidder på en større del af flæsket. Og det er jo også noget, som der har været oppe i en del år efterhånden, det her med, hvordan uligheden fuldstændig er eksploderet. Og det bliver bare ved med at blive, jeg synes, altså det er sådan lidt, det bliver svært at begribe, det bliver ligesom vildere og vildere, hvordan den her ulighed eksploderer. Der var sådan en rapport fra Oxfam her i februar, som ligesom forklarede noget om både uligheden på verdensplan, men også i Danmark. Og de beskrev, at den rigeste 1% i Danmark fra 2000 til 2010 skrabede 20% af al ny nettoformue til sig. Så 1%, der ligesom skraber 20% af alting til sig. Jeg må sige, det er sådan, det er okay godt klaret. Altså det er sådan en ret stor andel, de ligesom får hed med der. Men det var ikke nok. Og efter krisen 2008 blev det faktisk værre, og det er jo sådan virkelig paradoksalt, for når der sker de her kriser, så får vi altid at vide, om vi er samme båd, vi skal vise samfundssind, vi skal ligesom komme igennem det her sammen. Men det er bare ikke tilfældet for de rigeste i det her land. Fra 2011 til 2021, så fik den her samme 1%, i stedet for 20% af al formue, de fik skrabet til sig, har de ligesom fordoblet det til 37% af al ny formue, det gik til den her 1%. Og bare lige for at sætte det i perspektiv, så den her 1%, det svarer til 58.000 mennesker i Danmark. Det er lidt færre mennesker, end der bor i Vejle. Jeg ved ikke, om folk har noget forhold til Vejle, men det er sådan, det er. Og hvis man ligesom skal sætte det op, også i forhold til den her rapport fra Oxfam, så de fik lige så meget som de 80% fattigste i samfundet. Så hvis du har en kage og deler den i to stykker, så er der ligesom 58.000, der skal dele det ene stykke, mens der er 4,6 millioner, der skal dele det andet stykke. Det er ligesom sådan, man kan prøve at se, hvor meget de ligesom har skrevet til sig. Så, mens de rige ligesom har kun lavet champagnepropperne poppe år efter år, så er de fattigste i det her samfund, arbejder i det her samfund, unge i det her samfund, de har jo skulle stramme bæltet ind år efter år. Og med inflationen er det her kun blevet accelereret. Ifølge en ny undersøgelse, så her i den sidste periode, så en ud af 10 voksne i Danmark har måttet springe et måltid over,
fordi vedkommende ikke havde råd til det. Man hører de her forfærdelige historier om, om børn, om helt små børn, som ikke rigtig har sådan begreb om, begreb om tid og sted og noget som helst andet. Men heller ikke begreb om sådan nogle basale ting, som hvor, hvad for nogle måltider de får i løbet af en dag. Det er sådan noget tit, man får, altså så spørger jeg, har vi spist frokost? Det er sådan, ja, vi har spist frokost og sådan nogle ting. Men det er også de historier, man hører nu, at forældre, der er så desperate, at de bliver nødt til at bilde deres børn ind, at de har fået et måltid, selvom de ikke har givet dem det, fordi de ikke har råd til at brødføde deres egne børn. At det er den sociale situation for rigtig mange, mens de rige, de aldrig har haft det bedre. Men over for kapitalistklassen, så har vi så den anden hovedklasse under kapitalismen, som er arbejderklassen. Og førhen, når vi ikke blev kaldt, kan man sige, middelklasse, så blev kom der den her sådan lidt slørede betegnelse, som bare var lønmodtager. Vi fik en løn, og den skulle vi være glade for at modtage. Men jeg vil også så sige, at det er, der er kommet et nyt fokus på det her med at være arbejder på arbejderklassen. Et nyt og kan man sige, mere positivt fokus, hvor arbejder tidligere var sådan et skældsord, man ligesom slyngede lidt ud. Og igen, så ser vi det også blandt nogle af de her sådan mere sådan intelligentsia-intellektuelle folk. For eksempel i litteraturen. Det er både internationalt set, der er kommet sådan nogle nye forfattere, som ligesom beskriver arbejderklassen mere indgående i deres litteratur. Men også hjemme har vi haft sådan en forfatter som Glenn Beck, som har været meget i vælten her på det sidste. Som selv har en arbejderbaggrund. Jeg tror, hans mor hun var buschauffør, og hans far var postbud. Og han beskriver ligesom i sine bøger, hvordan er hans klassebaggrund var med til at præge hele hans opvækst og hele hans liv i virkeligheden. Og det interessante ved ham, det er, at han siger det her med, at klasse, det er vigtigt. At for ham at se, at der er det, og der kan vi være meget enige, der er det ligesom det vigtigste parameter i samfundet, og det tværsnit, du kan lægge ned over alle andre skel i det her samfund. Et andet eksempel på det her med, at arbejderklasse, det er ligesom ikke noget, vi ikke må snakke om mere, men det er noget, der er kommet tilbage. Det ser vi også blandt forskellige grupper af faglige aktive, som ligesom har fået en eller anden form for klassestolthed tilbage og taget det her ord tilbage, reclaimet det på en eller anden måde. Der er både sådan nogle netværk, som sådan noget, der kalder sig selv arbejder i bevægelse. Men jeg vil også sige, at det også har været tilfældet med forskellige grupper under det her OK23, som har kaldt sig selv arbejder. Og det er også, som Victor nævnte, at vi lige nu så er der jo kørt de her forhandlinger, kollektive overenskomstforhandlinger for arbejdere på det private arbejdsmarked, som over afstemning, jeg tror, den er gået i gang i dag og kører ind til her til 12. april, hvor der er flere 100.000, som ligesom hvor man får forhandlet overenskomst for 100.000 arbejdere. Og det vil jeg tænke også lige var et meget godt eksempel i virkeligheden til at bruge, til at ligesom at forklare det her med, hvad klassekampen, hvad det centrale i klassekampen egentlig er, og hvad det går egentlig ud på. Fordi som sagt, så har vi på den ene side kapitalistklassen, vi har arbejdsgiverne, som ejer de samfundsmæssige produktionsmidler. Og kapitalistklassen, de er ansætter arbejdere og køber deres arbejdskraft. Og det unikke ved arbejdskraften i en marxistisk forstand, det er, at den kan skabe mere værdi, end den har behov for at reproducere sig selv. Og en del af den her værdi, som arbejderklassen skaber, den går til kapitalistens omkostninger, den går til råmaterialer, den går til maskineri, den går til arbejderklassens løn. Men man kan sige, der er så den der værdi, der er tilbage, når alle de her omkostninger er betalt. Og det er det, som Marx kaldte merværdien. Og det er for den her merværdi, at kapitalistklassen udtrækker sin profit. Og det er så det, der er spørgsmålet i forhold til det her med OK23. Det er, hvordan bliver den her merværdi fordelt mellem kapitalistklassen på den ene side og arbejderklassen på den anden side. Og spørgsmålet er, hvem skal have den her værdi, som arbejderne skaber? Hvem skal have den største del af den? Hvem skal have mere af den? Skal det gå til arbejderne, så de kan få bedre løn, få bedre arbejdsforhold, få mere fritid, få mere ferie, få bedre pension? Eller skal det gå til kapitalistklassen, så de kan få større profitter? Og som jeg håber, det har været rimelig tydeligt, kapitalisterne har ikke været ked af deres profitter de seneste år. Men de gør alt, hvad de kan nu, for at sikre sig, at det her kommer til at fortsætte. Og hvis vi ser på det nuværende forslag, der er til OK23, og som er til afstemning nu, så må vi sige det som det er. Det er, ja, det ved ikke, man skal kalde det. Det er hele helvede til. At det er ekstremt skåret og kun til fordel for arbejdsgiverne. Og hvis det bliver vedtaget, så kommer det til at betyde, at den reelle lønsnedgang, som man oplevede sidste år på grund af inflationen, den bliver ikke indhentet. Sandsynligvis kommer det til at gå mere ned i løn på grund af inflationen de næste år. Og det vil sige en smadring af arbejderklassens levestandard. Og det er vores holdning er 100% klar, at vi synes, man skal stemme nej til det her. At det kan ikke accepteres, at man bliver nødt til at tage kampen mod arbejdsgiverne for at få et ordentligt resultat hjem. Og jeg vil også sige, i en dansk kontekst,
der vil det være et kæmpe skridt fremad, hvis man siger nej, og man tager en konflikt på det her spørgsmål om, okay, hvem skal betale for inflationen herhjemme? Ja. Så jeg håber også, at det ligesom forklaret, at der er sådan et gensidigt afhængighedsforhold mellem kapitalistklassen og arbejderklassen. Den ene kan ikke eksistere uden den anden. Og jeg synes godt, vi kan lave sådan lidt mere deep dive ned i sådan, hvad er arbejderklassen, og hvorfor er den vigtigt for et marxistisk synspunkt. Som jeg sagde tidligere, så sådan groft sat op, så består arbejderklassen af alle dem, som er tvunget til at sælge deres arbejdskraft hver dag for at overleve, fordi de ikke ejer nogen produktionsmidler. Og det vil sige i Danmark, det store flertal, og som det har været i mange årtier, men med udviklingen af kapitalismen på global plan, så er det også blevet det store flertal på en global skala i virkeligheden. Og man kan sige, der findes selvfølgelig gråzoner og nuancer, og jeg tror, hvis man prøver at klassebestemme hver enkelt individ i samfundet, så kan det godt blive lidt besværligt. Men pointen er ikke så meget det. Pointen er mere, at for os at se, så klassespørgsmål, det er en objektiv størrelse. Det har noget at gøre, at det kommer ud af de objektive materielle forhold, som der er under kapitalismen, og ikke et subjektivt spørgsmål. Og jeg er også sikker på, at mange af dem, som vi vil karakterisere som arbejder, de vil nok ikke til hverdag gå rundt og kalde sig det, og måske synes ikke, det er særlig pænt at blive kaldt det. Men det ændrer grundlæggende set ikke på deres forhold til produktionsmidlerne. I den udstrækning, man kan så sige, i sådan medier, i den offentlige mening, blandt politikere, den måde, som arbejderklassen, hvis dens eksistens bliver anerkendt, så bliver den altid portrætteret på sådan en meget mystificeret måde. Altså det er altid sådan ligesom den samme arketype, man har. Det er en hvid mand i en kedeldragt, som arbejder på en fabrik, drikker dåsebajer og spiser leverpostejsmadder. Det er sådan mere eller mindre sådan et billede på en arbejder, man får. Og jeg vil sige, det her det er ikke sådan en ting, der bliver lavet for sjov. Det at portrættere arbejderklassen på den her måde, det er en bevidst taktik for at prøve at splitte arbejderklassen, at prøve at fremmedgøre arbejder over for hinanden, og i virkeligheden at prøve at fremstille arbejderklassen, som om det er en lille bitte minoritet. Og jeg vil sige, at det er fuldstændig forfejlet. Altså, den her sådan meget sådan firkantede beskrivelse passer på en meget lille del af arbejderklassen i virkeligheden. At være arbejder, det er ikke defineret af, om du arbejder i industri, det er ikke defineret af, om du arbejder med manuelt arbejde. Det er i virkeligheden ikke defineret af det konkrete arbejde, du laver. Igen, det afhænger af dit forhold til produktionsmidlerne. Og jeg vil også sige, at klasser, det er ikke en statisk størrelse. At det er en dynamisk størrelse, som også ændrer sig i takt med, at kapitalismen udvikler sig og ændrer sig. Fordi det er jo sådan set rigtigt nok, der er kommet færre industriarbejdere i Danmark, både på grund af afindustrialisering og fordi at de industriarbejdspladser er drukket andre steder rundt i verden. Men samtidig så kommer der nye grupper af arbejdere, som bliver produceret, og vi ser også andre lag, som bliver proletariseret og bliver skubbet ned mod arbejderklassen. Man kan fx sige, at for 100 år siden, eller måske bare for 50 år siden i virkeligheden, det at være læge, det var jo en ekstremt privilegeret position i det her samfund. Nu læste jeg lige en artikel for et par uger siden, som handlede om britiske læger, som var gået i strejke, fordi de sagde, at de på nuværende tidspunkt de havde svært ved at betale deres husleje, for de fik lige så lidt løn som en barista på en café. At det var ligesom så langt ned, at de britiske kapitalister havde fået trykket lægerne der. Og den her proletarisering af forskellige lag, det har også været tilfældet med andre grupper igennem historien, såsom bankmedarbejdere, lærere, logofører, lektorer, tandlæger osv. Og jeg vil også sige, arbejderklassen, i modsætning til det her mærkelige karikatur, der bliver malet af dem, så arbejderklassen, det er en ekstremt divers størrelse, i virkeligheden en meget sammensat størrelse, består af mennesker med alle slags identiteter på tværs af køn og seksualitet og religion osv. Og det er arbejdere, der arbejder i den private sektor, i den offentlige sektor, som laver manuelt arbejde, som laver servicearbejde. Altså i virkeligheden en utrolig divers klasse. Det, der er til fælles, det er netop det her med, at de ikke ejer nogen produktionsmidler. Men til gengæld, når der er enhed i arbejderklassen, når arbejderklassen rykker sammen som én enhed, så er det en klasse, som består, som besidder den største kraft i samfundet. Og derfor vil vi også så sige, at alle forsøg på at splitte arbejderklassen op, om det så er med racisme, om det er med sexisme, om det er med homofobi, transfobi, eller om det er sådan fag mod fag,
Det er alt sammen ekstremt reaktionært, netop fordi det bryder arbejderklassens enhed. Ja. En anden ting, som måske også er sådan lidt en misforståelse sådan på venstrefløjen især, det er det her med, at dem, som er mest revolutionære, det er ligesom dem, der er mest undertrykt i samfundet. Og fra vores synspunkt, så er arbejderklassen, det er ikke den mest sådan undertrykte eller smadrede klasse i samfundet. Du kan sagtens have grupper for sådan noget sådan lumpenproletariatet eller dele af småborgerskabet, som kan være endnu fattigere, og som kan leve under endnu mere hardcore vilkår end arbejdere. Arbejderklassen, i en marxistisk forstand, er essentiel på grund af dens plads i produktionen under kapitalismen, og der er nogle forskellige årsager til. Først og fremmest, fordi det er den klasse, som skaber værdierne i det her samfund i virkeligheden, og så får samfundet til at køre rundt. Og jeg tror, det er meget simpelt, det her med, at det er det, vi oplever, når der kommer strejke. Og når vi ser især generalstrækker, så går samfundet i stå, og hvis det bliver ved lang tid, så begynder det også at forrådne, fordi arbejderklassen ligesom siger stop. Ja, uden arbejdernes arbejde, så vil der ikke, ikke blive produceret varer på fabrikker, der vil ikke blive kureret syge på hospitalerne, der vil ikke blive slynget varer over disken i supermarkedet, og som jeg tror, vi alle sammen ved, der bliver ikke samlet skrald op. Og man kan sige, at på grund af det, så har arbejderklassen også en enorm potentiel magt. Ikke som enkelte individer, men netop som når de handler som et kollektiv. Og det er ligesom en af de andre årsager til, at arbejderklassen er essentiel. Fordi latent i arbejderklassen, der ligger potentialet for en kollektiv bevidsthed. Og det kommer i kraft af den måde, man ligesom har sin hverdag på i produktionen. Der er ikke nogen arbejder, der ligesom kan sige, det er mit produkt. Det var mig, der byggede det der hus, eller det var mig, der producerede den der computer. At det er alt sammen i virkeligheden arbejde, som kommer ud for tusindvis, nogle gange millionervis af menneskers kan man sige, arbejdskraft fra hele kloden. Og kun er muligt på grund af et kan man sige, ekstremt kompleks netværk af arbejder fra hele verden. Lige fra udvinding af råmaterialer i jorden til at varen bliver langt over disken til sidst. Derfor kan man sige, at produktionen under kapitalismen, den er ikke individualiseret. Du bor ikke på din egen lille gård, hvor du laver grøntsager og har dyr til dig selv og din familie. Tværtimod, så hver arbejder er blot en del af et samlet hele i den samfundsmæssige produktion. Og det er det, som skaber betingelserne for, at arbejderklassen kan få en kollektiv, i virkeligheden en socialistisk bevidsthed. Og jeg vil også se, at det er sådan, det, vi oplever sådan en glimt af, når arbejderklassen begynder at bevæge sig. Når arbejderklassen begynder at gå i aktion og bruge deres kollektive kampmetoder med arbejdsnedlæggelser, med blokader af arbejdspladser, med besættelser af fabrikker eller med generalstrækker. Hver arbejder, som står alene, vil stå fuldstændig magtesløs, men når arbejderklassen som helhed begynder at bevæge sig, så er der ikke nogen magt på jorden, som kan stoppe dem. Og sidst, så ikke mindst, så Marx han beskriver et sted arbejderklassen som den eneste konsekvente revolutionære klasse under kapitalismen. Det betyder ikke, at de er på gaden hele tiden. Det tror jeg ikke, der er nogen, der tror. Men medvirkende årsag til det, det er fordi, de ikke ejer nogen produktionsmidler, og de derfor ikke har noget at miste i omvæltning af det her system, og de ikke har nogen anden klasse at undertrykke på den anden side. Og det kan man sige, det er det, der ligesom overordnet set gør arbejderklassen essentiel i marxismen. Og det er det, der gør klasseanalyse ekstremt essentiel. Der er sådan et ret fint citat, jeg vil ikke læse det op, men nu har jeg læst nok citater op, men fra Marx selv, og han er sådan meget beskeden, hvor han sådan skriver, at det var ikke, han opfandt ikke klasser, eller det var ikke ham, der opdagede klasser. Han skriver, at borgerlige historikere, de har beskrevet klasser før, de har beskrevet klassekamp før, hvor han ligesom siger, at det er hans bidrag til videnskaben. Det var ligesom tre ting. Jeg vil så sige, at det var lidt flere ting. Men han nævner tre hovedting. Han siger, et, det er, at klasser, de afhænger af produktionsforholdene og samfundsudviklingen. Han siger, to, at med kapitalismen, så får du en klassekamp, som vil lede til, at arbejderklassen kan få magten i samfundet. Og så tre, at arbejderklassens magtovertagelse, det er et forstadie, og det er en overgang til et fuldstændig klasseløst samfund, med andre ord et kommunistisk samfund. Men, i forhold til sådan en magtovertagelse,
så kan man så sige, hvis vi ser igennem historien, så har der aldrig været nogen herskende klasse i noget som helst samfund, som har sagt, nå, fuck det, vi er færdige, vi giver nøglerne videre, nu tager I den herfra. Der er aldrig nogen herskende klasse, som ligesom har givet magten fra sig frivilligt. Og man kan også så sige, at jeg tror heller ikke, at arbejderklassen lige kommer til magten igennem sådan en lovgivning på Christiansborg, eller en reform, eller endnu bedre sådan en hurtigarbejdende kommission. Det er ligesom ikke det, der skal til. I vores optik, så kan arbejderklassen kun komme til magten igennem en omvæltning af deres samfund, igennem en revolution. Og med det mener vi ikke, sådan, du ved, så alle finder høtyven frem og tænder en fakkel, og så er det ud på gaden. Det kan godt være, der er sådan nogle en gang imellem. Men for os at se, så en revolution, det betyder i virkeligheden, at i stedet for det store flertal i befolkningen, de sidder passivt tilbage og lader eksperter og politikere styre det her samfund, så begynder de at træde ind på historiens scene. De begynder at tage samfundet og deres egen skæbne i egen hænder og begynder at involvere sig i politik. Og en arbejderrevolution, det vil i virkeligheden fjerne den her modsætning, der vi lever under i det her samfund, at på den ene side, så er produktionen socialiseret, den er samfundsmæssig, men ejerskabet er privat. Og det vil en revolution gøre op med, at den vil kollektivisere ejerskabet af produktionen, og vil lade arbejderklassen køre den demokratisk. Og sådan en arbejderrevolution, også det man kan kalde en socialistisk revolution, men det vil ikke sig selv skabe kommunisme. Kommunisme, det er ikke noget, du sådan, hvor mange stemmer for? Yes, super, så gør vi det. Det er ikke noget, du ligesom kan vedtage, at du vil have. Men en revolution kan lægge de objektive betingelser for, at det kan udvikles. Med kontrol over økonomien, så vil arbejderklassen kunne skabe massive investeringer i produktionsapparatet. Det vil kunne lade maskiner erstatte menneskeligt manuelt arbejde. Og det vil kunne sørge for, at det nødvendige arbejde bliver gjort til et minimum, og i parentes indrette produktionen, så vi ikke smadrer klimaet og har en beboelig planet også om et par årtier. Og man vil sige, med udviklingen af en socialistisk planøkonomi, så vil du med tiden sørge for, at alle mennesker vil kunne få deres behov opfyldt. Og uden økonomiske skel, uden særskilte økonomiske interesser, så vil klasser i samfundet også begynde at visne væk. Penge, det vil blive overflødiggjort, og sådan et formynderisk statsapparat, det vil også forsvinde i et samfund, hvor det er flertallet, der driver det frem, hvor det er flertallet, der styrer det og kontrollerer det. Med andre ord, så vil det være starten på et kommunistisk samfund, uden organiseret vold og uden organiseret undertrykkelse. Så, det store spørgsmål er så ligesom, hvis vi gerne vil derhen, hvor kommer vi fra, hvordan kommer vi derhen og med den situation, som vi ligesom har i dag, altså hvordan kan vi være med til at sikre en succesfuld arbejderrevolution? Jeg vil sige, først og fremmest så står vi i en ekstremt god situation i dag, når man ser rundt omkring, hvad der sker rundt omkring i verden. Overalt så bliver millioner af menneskers bevidsthed rystet af de kæmpe store begivenheder, som finder sted. Og folk begynder at tænke anderledes om, hvad samfundet er, og de begynder også at tænke anderledes om, hvem de selv er i virkeligheden. Og der synes jeg, at USA det er et ret godt eksempel, som jo ligesom altid har været, hvad kan man sige, verdenskapitalismens højborg, altså sådan virkelig navlen i det kapitalistiske system på sin vis. Men den ustabilitet, vi har set i USA de seneste år, det har jo medført sådan vanvittigt fascinerende og også lidt skræmmende fænomener som Trump, men også som Bernie Sanders og Black Lives Matter, og har ikke mindst pustet nyt liv i den amerikanske arbejderklasse. Vi har set den her faglige bølge, hvor nye industrier og nye grupper af arbejdere bliver organiseret, som i Amazon og Starbucks, og vi har set nye af de her meget militante fagforeningsledere, som ham her Chris Moore, som nogle af jer måske har hørt om. Vi har set flere og også større strækker blandt amerikanske arbejdere, og også nogle ret interessante tal, der ligesom kommer fra Belly of the Beast. I dag så er der 71% af amerikanerne, de er positivt indstillet over for fagforeninger, hvilket er det højeste tal siden 60'erne i virkeligheden. Og alt det her, det er jo et kæmpe skridt fremad for arbejderklassen i USA i virkeligheden. Men jeg vil også sige, at sådan nogle ting her, og det er måske der, hvor vi adskiller os i revolutionære socialister, at faglig organisering i sig selv under kapitalismen, det har sine begrænsninger, og vil i sig selv ikke ændre på de fundamentale problemer i det her samfund. Og det er klart, at det er fuldstændig nødvendigt at organisere sig som arbejderklassen, ellers så, Marx han kaldte det arbejder uden organisering, det er bare råmateriale for udbytning, altså så er der ikke noget beskyttelse overhovedet. Men samtidig så ændrer det ikke grundlæggende på kapitalisternes udbytning af arbejderklassen, og det ændrer ikke grundlæggende ved det her system.
Rosa Luxemburg, hun sagde det ret flot, det her med, at fagforeningsarbejde, det er fuldstændig nødvendigt arbejde, men det er også det her Sisyfos arbejde, med henvisning til ham her, tror han var en soundkonge i græsk mytologi, som rullede den her store sten op på et bjerg, og så rullede den ned igen, og så skulle han bare og så fortsætte dag ud og dag ind. Og jeg vil også sige, at det er derfor, at vi ikke bare er fagligt organiseret, eller vi ikke bare er faglige aktivister, men først og fremmest er marxister, og først og fremmest er revolutionære. Fordi vi vil ikke bare symptombehandle det her system, vi vil gøre en ende på det. Og nu har jeg snakket sådan en del om, jeg skal nok love, at der ikke er så lang tid tilbage. Jeg har snakket en del, og jeg vil også rigtig godt høre, hvad I har at sige. Og jeg har ligesom brugt ret meget tid på det her med arbejderklassen. Og jeg håber ikke, at... Jeg håber i hvert fald, at jeg har gjort det indtryk, at man nu går ud og bliver ansat som organizer i en fagforening, eller man prøver med det samme bare at starte en strejke på sin arbejdsplads og gøre alt, hvad man kan for det, eller dropper ud af studiet for at købe et par Kansas og så starte på en fabrik. Det har i hvert fald ikke været formålet. Fordi det er i virkeligheden ikke en marxistisk tilgang til at ændre samfundet. Det er sådan mere sådan en syndikalistisk tilgang. For om der kommer strejker, om der kommer store bevægelser, om der kommer demonstrationer, og i sidste ende også, om der kommer revolutioner, men det afhænger ikke af os. Det vil være de materielle forhold, som bliver udviklet under kapitalismen, som presser folk og presser arbejderklassen i den her situation. Men hvad der ikke er nogen andre, der gør, og hvad som heller ikke opstår af sig selv, det er at bygge et værktøj, som faktisk kan vælte det her system, som i vores optik er en revolutionær marxistisk organisation. Og der vil jeg så sige, at det er op til os at gøre det. Og det er sådan set lidt lige meget, hvem du er. Det er sådan set lidt lige meget, hvor du kommer fra. Det er sådan set også lidt lige meget, hvad din klassebaggrund er. Det er ikke det handler om. Det handler om, at du bestiller dig på arbejderklassens side som revolutionær socialist. For vi ser netop det her med revolutioner, at det er en ting, som kommer løbende igennem historien. Hvor tingene udvikler sig fra det økonomiske til det politiske, fra det sådan konkrete til det mere generelle, fra det partikulære til det universelle. Vi ser det i Frankrig nu. Det startede med spørgsmålet om pensionsalderen, men nu handler det i virkeligheden ikke kun om Macrons regering, men om hele det franske regime, at tingene de radikaliserer sig og udvikler sig i bevægelserne. Men problemet er, som vi også ser igen og igen i historien, det er, at de fleste revolutioner desværre lider nederlag, enten fordi de bliver slået ned brutalt, men faktisk vil jeg sige, i de fleste tilfælde, fordi de løber ud i sandet, fordi der ikke er nogen til at stille et positivt alternativ til status quo og til kapitalismen. Og jeg vil sige, at en af de vigtigste positive undtagelser for det her, en af de vigtigste lektioner, det er med den russiske revolution. Og her var den afgørende forskel, at der faktisk var et revolutionært parti, Bolshevikpartiet, som under revolutionen kunne vinde flertal for deres politik, som kunne give et positivt alternativ til det bestående og facilitere arbejderklassens magtovertagelse. Og man kan sige, det er lidt sådan her, hvor vi kommer ind i billedet. Fordi sådan et revolutionært parti, det bliver, vil jeg godt garantere, bliver ikke bygget på Christiansborg. Det bliver ikke bygget i fagforeningerne. Det bliver ikke bygget i den grønne studenterbevægelsen. Det bliver i hvert fald ikke bygget ud på universiteterne af de der kloge professorer. Det er helt sikkert. Så jeg vil også sige, at det er op til os, det er virkelig op til os, der sidder her i aften, at bygge grundstammen til sådan en parti, at bygge en organisation, som i fremtiden vil kunne gøre en forskel på at smadre det her barbariske system, som vi lever under, og som presser flere og flere mennesker ud i elendighed. Så, jeg vil slutte af på to opfordringer, fordi vi lever i en virkelig unik tid, på den måde er vi meget privilegerede, at vi lever i en revolutionær periode i kapitalismens historie, og det giver os en unik mulighed for at ændre historien. Så for det første, så må vi forstå verden for at ændre den. Og den bedste forudsætning for det er at anvende de mest avancerede idéer, som er til rådighed. Og det er i vores optik de marxistiske idéer. Så min første opfordring går på at dykke ned i marxismen, studere marxistisk teori, ikke som sådan en akademisk øvelse, men som en guide til handling og en guide til, hvordan vi forandrer verden. Og det hænger så også meget godt sammen med min anden opfordring. At det er at gå med i kampen, være med til at bygge en organisation, så faktisk kan gøre en ende på det her system. Og organisere dig hos os i revolutionære socialister. For bevægelser, strejker, demonstrationer, de skal nok komme. Men om vi i sidste ende får smadret det her system en gang for alle, om en fremtidig revolution bliver succesfuld eller ej, det afhænger i virkeligheden af os og de valg, som vi tager i dag. Tusind tak.